Man lærer alt andet end bare at lave, altså lære at lave en flætning. Jeg tror, de fleste kan lave en flætning, inden de tager hjemmefra. Og så er det jo alle ens tusind veninder, som godt vil have længere hår, som godt vil have lavet påsat hår, ikke? Så det bruger man det også til. Jeg tror, jeg kommer til at bruge alt, jeg har lært på den ene eller anden måde. Jeg startede det der projekt, eller Barikisu Hair Academy, fordi jeg har været i Danmark et stykke tid, og så har jeg lært meget her hjemme. Og så tænker jeg på, at det kan være godt at give det videre til, hvor jeg kommer fra, eller til Ghana i Afrika. Så mange frisører. Altså, der er mange frisører her i København, men i Ghana er der jo kun frisører. Ja. Alle steder. Ja, hun lærer hurtigt, fordi måske spiser hun speciel mad. Så siger jeg, nej, det er ikke fordi hun spiser speciel mad. Fordi hun er nu, hun vil meget gerne lære det. Lyst til, så skal man tage afsted. Ja. Får man rigtig meget ud af. Ja. Og jeg tror også, det bliver en anden oplevelse, når man tager derned, i stedet for at man bare står og lærer at lave afrohår herhjemme. Der er det bare, mere, det synes jeg i hvert fald, en lidt mere ægte oplevelse at være der og også at mærke, at det er en anden kultur.